tager lige så Emil ud. Vi finder lige ud af, hvordan vi kører rundt. Jo, men nej, prøv lige til stille, mand. Vi kører skide godt det der i starten med at smide ned i frimarkedet. De kommer aldrig dernede. I er langt hurtigere end dem. Vi gik lidt fra det, lidt væk fra det undervejs, da det var, der kom det her mål, som de får ud af ingenting. Godt spark ind af dem, men sådan er det. Hvad hedder det? Bliver du ved med at få starttaktikken? Den har kørt hele tiden. Ned i frimarkedet, de kommer aldrig dernede. De tromler ikke her midten som det eneste. De kommer aldrig ud på kanterne. Hvis vi fortsætter det her som motorbil, så tager dem, og har vi langt ud. Hallo, kom nu tæt i midten. Hvad så? Ja. Må jeg lige sige noget? Jeg ved ikke om Ravn ved, men deres midtbane, det er deres farligste og største folk. Og jeg ved, at Johan er god derinde, men lige seriøst, det er jo... Jeg vil også sige, at så er det bedre. Jeg vil sige, Sebastian, jeg synes, han skal ligge op. Han står fint for tider. Okay. Så fylder den bare rundt, hvis det er... Johan er kammer. Han har ligesom ligget ind på sit plan, så han har gjort det pisse. Ja, okay. Jeg spurgte, at vi får sit frysepakke. Det er en fint. Johan kommer ind centralt i stedet for... Johan er nok andet flot. Eller de er jo dumme frisbark. Ja, det kan vi også godt sige.